Hej og velkommen. Det her det er så min video af Saints Row 4, som jeg vil spille sammen med min ven Peter. Det er mig. Og jeg hedder Simon, og det er på min kanal The Weimar Gaming. Nu vil vi så starte. Og vi spiller bare lidt videre på en, jeg allerede har. Det er bare sådan til mennesker, sådan jeg er mega sej og sådan. Og I kan jo høre, han er ikke så klog. Ja. Velkommen ind på spillet. Som I kan se, har jeg en superkraft. Hvis I har lagt mærke til det. Jeg tror, de har. On the next. Ej, jeg vil så gerne have det. Running this city. Så kan vi også svæve længere. Det var en fejl. Det er en lille smule tid siden jeg spillede det. Oh man. Og vi spiller sådan, at når jeg er død, så spiller Peter, og når Peter er død, så spiller jeg. Men jeg starter med at spille. Skal vi ikke til at dræbe nogen? Jo. Der er nogle mennesker. Hvorfor en tager vi? Kan du bare bruge hånden, så du bare slå dem ud. Jeg synes, det er sjovere at bruge nogle våben. Is anyone counting these kills? Ikke en af dem. Det er sådan nogle, der er meget svært at slå. Der skal man om bag dem for at slå. Jeg kan lige prøve at vise. Så vender man sådan der. Derom. Om på det grønne skide. Så er det slå. Skrid nu af helvede til. For helvede. Okay. Ikke. Jeg skal have eller det var det blå. Nu er det så mig, der spiller altså. Peter. Ja. Hvor lang tid. I kan allerede se, at jeg er mega god nu. Så. Det er også til at drikke nu. Det er sjovt. Det er værd for mig. Vi kan også klare nogle missioner, hvis du ved det. Hvis jeg lige kan nå herovre. Eller kan vi finde clusters. Så jeg er mod til. Skal jeg bare lige alle sammen vide. Ja. Peter, det er de blå der er oppe på huset. De er ikke nede på jorden. Det var... Ja. Jeg kan se, at det er blå svævende ting. Og det bruger man til at opgradere superkræfter med, hvis I ikke vidste det. Men ellers er det et meget fedt spil alle sammen. Ja. Hvis I godt kan lide en blanding mellem GTA og ja, GTA med superkræfter, så skal I købe det her. Det er rigtig sjovt at se. Det er også. Men i starten der har man ikke alle de superkræfter.
Det er nogen, man skal optjene sig til, og så skal man klare missioner for at få endnu flere superkræfter. Eller du mister i. Det var ærgerligt. Ja. Vi prøver at se, om vi kan op, og der er en superkræfter. Det skulle lige være med vores Double Touch. Nej. Jeg er klar. Nej, jeg skal på en bil. Det er mega nederen. I er mega langt fra stedet. So much for a hard fight. Opfør en opløb. Skal Hey. vi vise dig et sted, hvor du kan få en mega fed tank? Peter. Ja, skal være der. Peter. This makes getting to work faster. Prøv lige, hvordan ser man lige ud? Hendes ben sidder fast. Det er så sjovt ud. Der er nogen, der skyder på dig. Hey, men hvad med det? Hold rundt for at finde nogle ting til skyde en motor. Okay, nu er det ikke. Du væltede bilen. Er du til at skyde nogen eller slå nogen eller sådan? Eller samle clusters? Du skal tage lidt højere. Nej. Hey. Du ved godt, at du dør der, det er ikke. He borrows this thing. Jeg skal simpelthen ikke nå. Det kan du ikke, fordi han er blandet op på taget. Men han er landet. Et eller andet sted, hvor jeg ved. Prøv at kaste en ind i hegnet igen. What? Det virker. Er det en gammel dame? Prøv at tage en og kaste den ind i hegnet. Ind i hegnet? Og så må jeg. Knew I'd win. Hey! Den der granat gør så du kan bruge den superkraft. Du vil ikke gøre det. Okay. Det er det hvide, der er... Det er det blå, der er liv, og det hvide, det er... hvor meget superkraftenergi du har. Det bruger du, når du for eksempel løber. Prøv at gå op i den der dør, Bill. Så kan du få sådan en mega fed tank. Og så skal du blive firkant. Og så er det ned i garage. Det ved jeg ikke. Så gælder det om at løbe, mand. Længdespring, så man kan. believe I can fly. I believe I can fly. I believe I can trust. On the next. Det er forbi. Hey! Nej! Og du kan heller ikke hoppe helt vildt højt. Så nu gælder det om at... Hvad med at lave trafikprop på motorvejen? Det gjorde man, jeg skal bare lige væk. Du skal tilbage igen. Du er væk fra politiet. Politiet, det kan se på de der røde ting, der kommer rundt om mappet. Så er det tid til at lave så fedt. Bare stop den der. Stop. Stop! Det er den nemmeste måde at stoppe biler på. We used to have fuzzy dight. Gør det igen. What? Prøv at stampe. Jo. Stamp i jorden. Day for the Saints. Igen. Nej, det er I over mig vel. Lesson in manners. Du er politimand, hva'? Er du politi? Hva? Hey. Stamp i jorden. Might be much better guess. Alle bilerne, de flyver væk, når han løber. Det er også en ting, vi har købt, fordi der er clusters.
Og jeg vil ryge sådan igennem ham. Det er nok så en. Og hvis det er noget sygt. Alle sammen. I'm glad there's no Sig like hey an ho. upper age limit. Det behøver jeg ikke at gøre, hvis jeg ikke gider. Så This lytte. makes getting Så to work hvordan den faster. bil den gled på fangfelt. Det ser jeg. Men der var en bil, der gled, fordi der var is på den. Ja, den var fra. Og slå den. Stærk, mand. Ja. Han har superkraft. Slå så ham manden bag dig. What? Slå så ham. Is anyone counting these kills? You know that, right? Det var superkraft. Du gjorde så alle dem omkring dig, de går i brand. Også hvis du løber. Som en superløber. Menneskerne, de går bare i brand. Så er det ikke på det. What the heck? Det ved jeg. En af de der gyldne satan. Og vi fik XP for at samle den. Det vidste jeg faktisk ikke, man gør. Det skal vi ikke gå en tid af. Helvede. Ups. Nej, okay. Jeg har en challenge for mig selv. Jeg kaster den her bil, ikke? Og så skal jeg prøve at se, om jeg kan nå den. Og gribe den igen. Ja. I don't think so. Det gør jeg. Prøv igen. Bare kast den lidt kortere den her gang. Ikke kast den lige så langt. Ikke kast den helt så langt. Sådan der. Jeg vil lige være Og længere op. Nej, det kan du ikke. I believe I can fly. Nu syg, mand. Nu vil jeg ikke rocke mig op. Good to be the president. Ja, undskyld for larmen, men jeg tog lige en slikpose. I believe I can fly. Tak. Men ikke godt. Hvad er det? Det er sådan noget jobberne. Nå, den der. Det er sådan en, der kommer rumvæsen ud af. Nej. Der kommer også de der rullende sataner ud af. Ikke de gyldne, men de rullende. Eller man skal nakke bag hovedet. Ja, det er mega svært. Det ved jeg ikke så. Peter. Okay. Jeg klarer det sammen. Alle sammen stammer jorden, hvis I er stærke. Det står for langt væk til, at de har rykket sig. This makes getting to work faster. Jeg klarer det sammen. Nu. Så fløj det. Nå. Men man kan næsten alt i det her spil. Ja. Og så man kan løbe op ad vægge. På et tidspunkt så kommer man også til at kunne løbe på vandet. Og når man er opgraderet nok, så er man lidt udødelig. Jeg klarer det sammen. Men han er altså sygt stærk. Alle sammen skriv ned i kommentaren, hvis I synes han er sej. Og I gerne vil have hans superkræfter. Men Det må jeg faktisk gerne sige. jeg tror, der er pænt mange, der gerne vil have hans superkræfter. Jo, det tror jeg også. Hvis jeg havde de her superkræfter, ville jeg godt bruge. Så bruge dem på noget godt. Så, I stedet for at gå til gamle damer. ja, og så tjene penge på det faktisk. Så vil jeg sige, at jeg havde de her superkræfter. Det vil jeg ikke, fordi så kan folk skære mig op og se, hvordan jeg har fået den. Jamen, det ville jeg jo ikke kunne gøre.
til dem, ellers løber Men så bare vil du væk. bare sige, jeg vil gerne være superbetjent eller sådan noget. Bare jeg skal have 100 millioner. Hvorfor det? Det vil jeg ikke. Jeg vil være den mystiske superhelt. Der kommer, når folk råber, at der kommer hjælp. Og så kommer jeg bare sådan. Jo! Tanning is so Kommer der expensive. blod? Kommer der blod? Det tror jeg. Hold lige min tår. Nej, jeg skal efter mig. Det var sikkert dygtigt. Just better than everyone. What? Jeg har jo tryk på select. Og så går jeg ind i upgrade. Nej, vent lige. Gå lige tilbage. Cash. Gå nu. Så får vi lidt penge. I like money. Opkryds. Og så op på upgrade. Og damage. Fordi så går vi med, så giver vi mere damage. Tror jeg. Nej, der er noget vi har fået. Der. Prøv at gå tilbage og så ind i... Abilities. Nej, nu. Heal. Der. Du har jo næsten alt. Du har alt. Og en eller anden. Vi skal Nå, abilities. nej, det er nogen man tjener, det er nogen man får, mens man spiller gamen. Nej, den der blinker. Peter. Jeg får en blinker til. Back into the world. Du kiggede slet ikke på den der ting, der blinkede. Du har været op for at ryge ned igen. Men nu er jeg sur. Okay, nu er alle sammen nu sur. Jeg er super alle sammen. Hey, han er skurken. Han faldt ud i vandet. Kom hen. Han ligger. Ja, nu er det ikke kun mig sammen. Det var vildt. Men nu er det kun mig. Jeg siger mig utrolig noget, så jeg vil bare sige hey. Choo choo. Tror jeg, han er skurk, eller tror jeg... Choo choo. Chugga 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 chugga. Værsgo, altså. Jeg redder jer. Fordi min far han lige kom hjem, så jeg skulle lige ud og sige, at han gerne lige må have sted. I'm just that good. Nå, nu kan vi spille. Jeg får... Jo, det skal være nye. Yes. Tak, Simon. Det var sådan lidt. Og det God, I'm so det er motorcykel. Han løber hurtigere, end han kører. What the fuck? Det er mærkeligt, han løber hurtigere. Hold da, hun er smash. Hvad? Ja, det har jeg prøvet før. Traffic. Hvor er det nu, man gør det? Det bliver man løber. Nej. Hvad? Det er så sagde han. Jeg kommer også blod, der var den andet. Nej, nu er det væk. Hey, hun tog den. Hvad? Hey. Den er fed. Jeg prøver ikke. Der kan du også bruge nitro fra. Det er dobbelt.
Good to be the president. Oh. Tak, Clement. Det ved jeg ikke. Du skal ikke flytte for mig. Og han er faktisk præsident, ham her. Præsident for de forenede stater. Og så er han superhelt. Og så gør han sådan nogle ting der. Ja. Men det er kun fordi, at vi styrer. Shoot, I don't have any gas money. Hey! Jeg skal hele vejen nedover, godt så. Op på broen. Op til klosteren. Nej, det kunne du ikke. Yeah! Vi plejer at være sådan... Eller jeg plejer at være okay til at styre det her. Oh my Peter, god. han plejer at være sådan okay. Jeg vil gerne lige have den, og så se, hvad der sker, mand. Ja, det kan I se. Peter han plejer at være okay til at styre. Men det er fordi skærmen den går sådan lidt... Den går lige blackout nogle gange, så... Det er lidt svært at styre nogle gange. Men den starter igen, så... Men nu kan I se min skås. Jeg kan trykke på kryds for at flyve. Sygt. Og firkant for at flyve ned. Okay, nu kan I se min skås. Ja, flyv. I stedet for at flyve til side. Man kan faktisk også få nogle med missiler og rullegun på. Det er en rigtig rummel. Jeg tror, hvis jeg... Prøv at dø. Ja, det er jo. Men det er jo... Nakker nogle mennesker, så politiet kommer. Nakker politiet, så rumvæsenerne kommer, så du dør. Maniac doesn't have a chance. Boom! Du tæver gamle damer. Boom, man! Boom! Hun døde af at ryge ind i væggen. Boom! Hold op, hvor er det. Ej, nu er det rigtig godt. Men man er godt nok, men... Jeg ved det ikke. Rummet er så bare... Hvor rumvæsen var? Svang. Jeg siger det godt. Det var en gammel dame. Hvorfor kan du godt lide at dræbe damer? Peter, det er oftest damer. Det er de der, alle de der gamle damer. Det er altid de damer, han dræber. Det er altid de gamle damer, han dræber. Jeg skal op. Følg efter mig. Okay. Skulle du ikke dø? Du skal faktisk smadre de der portaler der. Med skyde på. Og rundt. Hvis du skal have noget rundt. Oh yeah! Okay. That had some Det style. er du ikke meningen. Okay. Oh my god! Du kan bruge den igen, så flyver du op igen. Ja, hvad er det for en, der er mega god? Du siger, der er sådan en. Det ved jeg ikke, men du skal gå ind i en gunstore, så kan jeg finde den. Den så godt. Jeg ser, hvad den kan. Eller hvis du går ind i en våben, så kan du finde en, der er rigtig god. Nu. Nu går. Der sker bare ingenting med dem. Prøv at kaste den der op i luften. Det kan du ikke finde.
prøve at kaste en mand op i luften, det kunne være sjovere. Hvorfor mobber de mig? Fordi de ikke kan lide dig. That's why I get paid the big bucks. Oh, han sweat. Hey! Hvis der er nogle andre spil, I hellere vil se Nej, spiller. ikke den der. Hvis jeg vil have... Hvis der er nogle andre spil, I gerne vil have, at jeg spiller, eller også sammen med venner, så skriv, hvis I gerne vil have med venner, og skriv, hvad for nogle spil, så skal jeg se, om jeg kan få det til at lade sig gøre. Og så hvis jeg ikke har de spil, så kan jeg desværre ikke spille, men så spiller jeg nogle andre, som der står i kommentaren. Ja. Yeah. Var det den der mega lys? Nej, det er ikke det. Yep, I did that. Det er egentlig utroligt, hvor meget blod der er med i det her spil. Hvis man egentlig tænker over det. I hvert fald når man laver sådan noget der, så er der rimelig meget blod. Sådan! What? Åh nej. Den rullende. Jeg kan ikke løbe mere. Du kan. Giv mig den chance. What? Giv mig den chance. Jeg er god til at køre. Ja, det er det. That had some style. Ikke den kugle, hvorfor følger den efter? Er det nu dræbt dig? Jeg vil ikke dø. Hvorfor ikke? Jeg var god på sådan en bold. Okay. For helvede, Peter. Hvad er det? Det er fordi vi er inde i en animation, Peter. Fordi jorden den er jo sprunget i luften. Det har jeg fortalt dig. Alle som ikke ved det. Nej, du skal ikke afsløre historien. Det får du selv at vide, hvis du spiller spillet. Det var et kloster. Oh my god. Der fik du. Hey, der er en, der løber der. Ja, kom her. All hail to me. I'll be glad to take you down. Ja. Plus for pitchen. Ja. Nej, det er ikke deroppe fra. Jo, op på toppen af den der. What? Jeg ved ikke, hvad der skal. Du skal slippe den fra. Den er lige nedenunder. Nej. Du kan ikke komme derop, det der. Yeah! Det er ikke det, han vil. What? Nu ser vi her. Min stiller.
Peter, prøv at kigge, om der er noget derude. Jo. Ja, det er der. Yeah, gud. Så kan man falde igennem gulvet. Prøv at kigge op. Så kan man se helt mad ud. Så er det dig, Simon. Jeg er for døde. Den er taget af det der lysrøde der. Der har jeg en del af. Nu er det Simon, der spiller alle sammen. Ja. En awesome fyr. Så blev du bare helt stille, Peter. Hvor er det der? Leder lige efter sådan en der. Dem, som ikke ved det, vi er. Altså, jeg er 13. Og jeg er 1 år ældre. Så det betyder, at han er 14. Selvfølgelig. Og det er nogle sygdoms. Vil du gerne lave rumle? Nej. Jeg skal lige kigge. Den der. Nej, den er nede. Den der. Ja, ej. Den er mega nede. Skal jeg tage den? Ja. Den er rimelig syg. Doesn't anyone learn? Nej, det må du ikke. Vil du se? Wait to retire. I'm glad to take you down. Kan du ikke komme op nu? Nej. Hold op, Bonner. You did. Nu skal du hele vejen tilbage. Jeg vil faktisk gøre noget andet. Jeg vil hen til... Hvor er det? Er der ikke en nærmere? Ja, jeg tror snart, vi skal til at stoppe videoen. Fordi den er rimelig lang nu. Ja. Jeg tror, vi stopper den, når den er på 35. Så tror jeg lige, vi kan nå at komme hen til gunshoppen. Men sig til, hvis I vil have mere af det her eller andre spil. Og sig til, hvis I vil have Peter med igen. Ja. Det vil han nemlig rigtig gerne. Nemlig. Det har puster. Hvad? Bare lige løbe op ad stammen. No problem. Jeg tror, vi stopper herude. Mange tak, fordi I så med. Vil du sige hej, Peter? Ja, hej.